Anders, du får scoret dit første mål for Kolding i dag. Hvordan var det at komme i gang? Det var rigtig dejligt. Det var tiltrængt, synes jeg. Jeg synes, jeg har kæmpet for det. Og det er egentlig en rigtig forløsning. Ja, jeg kan se, at den går ind. Det var lidt stolpe ud nogle gange, synes jeg. Men endelig så kom den. Bolden den kommer lidt tilfældigt til dig, da du kommer ind mod mål her. Hvad for nogle tanker går der igennem hovedet, før du lægger den ind? Jamen, som jeg ser det, så er det sådan en opspilsfejl for dem, deres side. Så når jeg lige at prikke den, eller få den, inden den kommer over til en anden spiller. Og så tænker jeg, at det skal bare direkte mod mål. Og det, ja, så går den heldigvis ind. Det har jeg sgu manglet. Hvis vi ser på kampen, så var det jo anden divisions gruppe 2's suverænt bundhold, I møder i dag. Føler du, at det er sådan et hold, I møder? Ikke i første halvleg, synes jeg. Jeg synes egentlig, I spiller rimelig godt. Men man kan godt se, at de mangler noget knist til at skabe nogle chancer af det. Men jeg synes egentlig, det er et godt spillende hold. Og det synes jeg også, vi... Måske kan du tage også, at de ikke skaber noget, men man kan godt se, at de ikke har vundet i et stykke tid, men det er også kan du tage også, at vi ikke lukker dem ind i kampen. I kommer frem til en del, men det bliver bare ikke lige til mere end at komme frem til de her gode muligheder. Hvad føler du, det er, at I mangler for at få scoret lidt flere mål? Måske lidt koldpolighed op foran. Når vi, jeg synes nogle gange, vi er lidt fabrilske, at vi bare sparker på første forsøg, og at man lige skal spille en rundt eller to, og så få den der åbning, der kommer en gang imellem. Fordi når man flytter forsvaret lidt, måske skal vi vente på det, eller ja, bare lade være med koldblodig, når vi får chancen også. Og nu har det været tiltrængt med en sejr her. Hvordan er det at være tilbage på sporet? Det er rigtig dejligt. Det er altid dejligt at vinde og få tre pinde. Det rykker lidt tabellen, og vi skal jo også til at vinde lidt igen, hvis vi gerne har opnået vores mål og komme op i oprykningsspil. Nu er det som sagt første Hostrup-mål. Hvor mange kan vi tegne os for fremover? Det kan jeg ikke love med. Forhåbentlig en per kamp. Det er jo ikke i gennemsnit, vil jeg sige. Men må vi se en kamp ad gangen, og så håber jeg, at der bliver prikket ind hver gang. Anders, sige trækker jeg sejret ud her med en 1-0-sejr. Hvad føler du, det blev for en kamp? Jamen, det blev langt hen ad vejen. En kamp, vi havde forventet, og vi havde forberedt os på. Et langt sejt træk, og... Jeg tror nu, vi er ved at være der, hvor vi er indstillet på. Sådan er det bare hver gang i anden division. Ikke? Sidste år havde vi nogle kampe, hvor det var, at folk ikke regnede os for ret meget. Det er der bare ikke nogen, der gør i år. Folk kommer og kæmper og røven ud af bukserne hver eneste gang, de skal møde os, fordi det ved de, at der skal til. I dag besvarede vi det, og så fik vi også løn som fortjent. Det føltes ikke som om, at spillet blev så poleret, som det før har været. Hvad knytter du dig kommentarer dertil? Jamen, du skal tænke på, at rummene bliver små, ikke? Vi bliver mødt af et Nasbyl mandskab, som kommer til at stå meget lavt. Det vil sige, at der er meget små rum at agere på. Afleveringen skal ligge millimeter præcis, og vendingen skal bare være der. Ellers sidder den bare i fødderne på en modstander. Så alt i alt, så synes jeg egentlig, at vores boldomgang var okay. Det kunne sagtens være bedre. Men når det så er sagt, så er jeg rigtig tilfreds med, at vi får scoret op. Lige så tilfreds med, at vi får holdt 0 for første gang i år. Det plejer at være en god start. Og I kommer igen frem til mange chancer egentlig, på trods af, at det måske ikke var så velpoleret. Dog virker det som om, at der er lidt problemer med at få den ind over stregen i de senere kampe. Hvad tænker du om det? Ja, det ved jeg ikke. Hvad laver vi? 3 i den sidste, og en i den her, så det er 2 i snit. Altså, jeg tror ikke, det er lidt med den der selverkendelse, ikke også? At vi skal også bare erkende, at vi er i en række, hvor der bare skal leveres hver eneste gang. Og vi kan ikke forvente at score 3 mål hver gang. Vi producerer chancer, og det er jeg glad for, fordi det betyder også, at vi er på den rigtige vej. Men når det så er sagt, så synes jeg, at Nesby er et hold, som er helt kompetitivt i forhold til de andre hold i rækken. Og vi kan ikke forvente, at vi bare går ud og render nogen midt over. I dag knoklede vi os til det og fik selvfølgelig også, som jeg sagde, løn som fortjent. Det var en ny konstellation nede bagved. Hvordan føler du, at de klarede den? Ja, de klarede den fint. Det har vi prøvet mange gange før, den der konstellation. Så var det Anders Hostrup, der kom på tavlen i dag for første gang. Hvad føler du, at det kan gå ind og betyde for ham? Ja, det kan betyde rigtig meget for ham. Angriber lever af mål, og Anders kommer til en klub, hvor der også bliver stillet nogle krav til ham, og hvor der også er nogle forventninger til ham, og det skal han selvfølgelig møde. Og jeg synes, han knokler på, og får så kronet det med et mål, det var dejligt. Der har været meget rokerende op blandt de forreste tre på nær Rune, trods alt. Hvad kommer det til at betyde for de fremover fremtidige tanker? Jamen, vi måler det hver uge. Ikke? Jeg kigger spillerne i øjnene, når de kommer mandag, og så tager vi det tirsdag og torsdag også. Og dem, der ser skarpest ud, det er også dem, der starter inden.